Så 18. udfordring på vej. Som jeg skrev på Facebook i går, så har jeg sådan lidt sjov ballade til jer. Sætter lidt musik på, må vi se om vi klarer hele nummeret. Men I skal bruge 2 kakkelude. Så ud i køkkenet og hent det. Så sætter jeg lidt musik på, så går vi i gang. I skal følge mig, eller nogenlunde mig, når jeg laver armbøjningen. Hvis I ikke kan lave det, så ned på knæene og lave den. Men op igen, og så kom med. Jeg glæder mig til at høre, hvad I synes om det. Tak fordi I ser med. Kom så. Tæerne på. Så tæerne jeg. Hænderne lige under skuldrene. Spænder i maven. Så går I klar til at tage benene ud til siden. Og 2 armbøjninger. Kom med. Langsomt. Ud til siden. 2 armbøjninger. Så er det 4 til siden. Spænd i maven. Langsomt. Just